Jeg hedder Nalle, og det er Ben Mortos, og det er Ivan Sand, det er Henning K. Og derovre på kamera og bas har vi disse. Ja. Det skal vi dævle ind med spilopvarmning til Shaken Stevens. Won't you leave it to me? Kan I gå vinduet op i byen, så var det sådan her. Nå, det er ikke godt, det der. Nå, er der glas for? Det er rigtigt. Jeg gjorde det hver gang. Så er I da kørt for langt. Ved Bramming. Kan I da lige komme tilbage, mand? Smil, rækker I på. Der er ikke så mange betalende i aften, alle. Kan han fandme en med få, så kan han lære det. Okay. Og jeg har lige hilst på mig, men det var selvfølgelig på grund af Ben Mortos. Og så kører jeg mod Flensborg. Godt lidt, kæreste. Hej, hej. Jeg vidste det. Ja, nu heller ikke så let, som man lige tror. Det er det altså ikke. Kig nu, kig nu, hvad der sker. Nej, ja. Se her. Det var det job, det kunne give. 60 kroner. Han så det, hvad jeg nemlig vinde. Det giver godt at være med Nalle. Ja. Balle, balle. Når jeg siger, at linjerne siger, yes, we have a jubilee, så rækker I andre ved at sige, yeah! Er I med på den? Skal vi lige prøve sådan? Yes, we have a jubilee! På linjen, altså. Der var nogen, der ikke havde begge hende op derovre. Men jeg kan nemlig lige hurtigt tælle dem, skal jeg sige. Yes, we have a jubilee! Yeah! Ja, sådan. Det går skudt. Just a second. Wrong way. Det er meget fedt. Åh, det er måske, så det siger skidt.
Flot jakkesæt der. En ski og for helvede, jeg er nødt til at sådan følge mig frem. Nej, det var rigtig godt. Det var fedt. Den tjeneste gør vi gerne. Chicken Stevens en anden dag. Ja, skide godt. Jeg skal bare ringe og bruge for en bit hjælp.